på fluen også. Det er vi også. Ja. Den er fandme fin, men jeg gider altså ikke have flere fisk med, så nu ryger jeg altså med ud. Yes. En mere, men på spil, som også skal ud. Vi ses. Det er fandme sjovt. Fandme en år. Ramse. Kom her, lille skat. Vi ses.